Lad os pakke Cristello starterskålen ud og starte vores første surdej med den. Hvis du allerede har en stærk aktiv surdejsstarter, eller hvis nogen har foræret dig en bid af deres, er du et stort skridt foran. I dag skal vi bruge den levende kultur til at påbegynde en frisk starter i din Cristello starterskål. Start med at komme 50 gram af din eksisterende surdej i skålen. Dette er dit fundament. Den indeholder allerede et blomstrende samfund af vildgær og mælkesyrebakterier. Hvilket betyder, at du springer de uforudsigelige første dage over og hopper direkte til en aktiv, stabil fermentering. Tilsæt derefter 100 gram vand og rør grundigt med dine dejskraber, indtil det er helt blandet. Tilsæt så 100 gram hvedemel. Hvedemel giver mikroorganismerne hurtig adgang til sukkerstoffer for energi. Rør det hele sammen og skrab skålens sider ned, så der ikke er noget tørt mel tilbage. Læg låget på skålen, fjern den orange lukkeprop og monter Cristello-sensoren. Vi anbefaler, at du oplader din enhed helt før brug, og derefter forbinder den via appen. Klik på konto, åbn derefter fanen for sensorer og klik på plusknappen for at tilføje en ny sensor. Tjek din sensors serienummer og find det på listen over enheder. Klik på forbind og konfigurer derefter dit Wi-Fi. Giv din sensor et personligt navn og gem det. Din enhed vil fremgå af listen over sensorer, der allerede er forbundet til din konto. En måde at starte din optagelse på er via enheden. Vælg surdej fra menuen. Tilføj derefter dit forhold. I vores tilfælde er det 1 til 2 til 2. Indtast mængden af starter, du har tilsat. I dette tilfælde 50 gram og klik på start. Den anden mulighed for at optage er gennem appen. For at oprette en ny surdej skal du klikke på plusknappen i bunden. Vælg et navn og tilføj en note, hvis det er nødvendigt. Du kan slå notifikationer til eller fra for hver optagelse. Indstil et specifikt haveniveau, hvor du gerne vil modtage en alarm. Vælg din sensor og klik på fortsæt. Du vil se din nyoprettede surdej på listen. Klik på den og tryk derefter på knappen for at starte optagelsen. Indtast dit fodringsforhold og start en ventetid. Gem den derefter. Når sensoren begynder at optage, vil du kunne følge alle de vigtigste data for din surdej. Her kan du redigere din optagelse, administrere dine notifikationer og slette den. Du kan også logge hver fodring. Du skal blot trykke på fodringsknappen og indtaste dine ønskede værdier. Alle fodringer vil fremgå nederst på skærmen sammen med deres tidspunkt, forhold og detaljerede data, så du nemt kan spore dem. Du kan også få adgang til din surdejshistorik, hvor du finder grafer og indsigt, der hjælper dig med at analysere, hvordan din starter udvikler sig ved hver fodring. Rigtig god fornøjelse.